svær her. Nej, det kan vi jo ikke. Ja. Og så er jeg klar. Og så skal vi have benet op på en eller anden måde, ikke? Og så skal vi... Altså, nu starter vi med at stå på hænder. Hvad? Men når du står på hænder, så rammer hinanden. Nej, det kommer aldrig til at ske. Og samle benene op, og så skal vi... Det, og så skal vi sådan kunne holde den. 1, 2, 3. Ja. Du skal fandme... Sådan der, og så skal jeg... Skal jeg ligge sådan her? Og så skal jeg jo stå... Maria, det kan jeg ikke. Må jeg ikke godt sidde på knæ og gøre det? Bare lige til en start. Jo, hvordan skal jeg så? Hvordan skal jeg have min arm? Du skal stå på hænder, faktisk. Hvordan? Bare stå på hænder, så skal jeg sådan have fat i dine ben. Nej, vi skal stå omvendt. Nå, ja, jamen det kan du også godt. Nej, du skal stå... Hvordan fanden? Hun står sådan her. Hun står med hovedet væk. Nej, så man står jo en anden på en anden måde bro. Så hun står jo egentlig. Ej, fordi... Jeg glider sgu da. Hvordan fanden? Kan I mine ben op? Nej, det kan man ikke. Du skal bare lade mig, du skal gå i bro op på mig. Så skal jeg nok stille mig sådan her. Gå i bro. Den anden vej. Det gør det er sgu ikke den her vej. Nå, men så bare gør det. Kan man Jeg jo ikke spreder bare, mine ben. det kan man jo ikke bare lige sådan. Jo, bare gør det. Fordi jeg glider jo med den her måtte her. Jamen, så må vi lige gøre det uden for munden. Jamen, så må vi gøre det uden for munden. Så... Det kan man jo ikke. Ej. Altså, okay, står du? Nej. Okay, så skal jeg op og stå i. Nej. Ej, vi gør det. Vi gør det. Det er jo sindssygt. Jeg kan ikke engang lide, der ikke er noget for. Nej, jeg kan sgu da ikke tage den. Jeg skal have den sådan her. Her. Og så skal jeg have mine hænder sådan. Hvad? Og så skal du sådan ud med armene. Okay, vi skal lige prøve igen. Jeg er god til at gribe dig. Det er fucking sindssygt. Jeg ender med at smaske ned. Hvordan skal du holde? Vi skal bare lige med stille. Jeg vil gerne holde omvendt. Sådan her. Nej, det kan jeg ikke. Kom så. Okay, og så ud med en ener. Skal jeg så stå på hænder? Ja. Ej, nej. Det gjorde jeg. Jeg ved ikke, om jeg tager nu. Jeg vil lige til dig ind. Hvordan fanden? Så skal du tage fat sådan der. Kom så. Ej, det er faktisk nemt. Ja, så dygtig du er. Jeg var